Ja. Ja, Peter, og så swing Brine. Swing Gainer Pre. Hopsen lang ud. Det er nice, Carl. Bare direkte. Jamen, når jeg kommer op der på nummer 2, så er ingenting. Og så kan jeg nice, Carl. Hvor er der lidt? Ej, jeg skal gribe i fingrene. En kilo. Ja, men det var mere. Ja. Der lavede du Geo Swing der. Ja. Nice. Det var lækker. Yeah. Yeah. Der er hvad hedder det? Authority i de shorts der. Authority. Det er fordi jeg pedellen. I tror I herude, man, og laver ting. Så kom pedellen og viser jer, hvad jeg gør. Han smider jeg væk. Men ja, man kan godt. Der er rotation. Det er ret. Ja. Jeg kan lade det godt. I'm a savage. Man kan lave. Jeg fik lige sat foden på sådan, på kanten af den der. Sådan, om, har I ikke bare samlet det ud af sådan... Men vi har jo lavet et par kurser til. Er der nogen, der har set det før? Okay, nu havde jeg... Ed, Ed og Eddie, det var også en klassiker, ligesom. He's connected to the source. Det er gratis at kigge. Yeah. Polecat, ja, yeah, okay. Se mor uden tænder. Se mor uden kær. Se mor uden hårdhold. Så. Vi skal lave en rytme. Ja. Din fod lige måske længere, fordi din... Ja. Beast mode. Man kan træde på dem. Ja. Yeah. Cheater! Cheater alert! Let's see. Ja. Yeah. Ja, kom. Åh, I er tæt på. Boom, boom. Boom, bukker, boom. Øj. Ja, kom. Øj, tæt på, tæt på. We get much higher. Ja, yeah, Nico. Ah, okay. Nice. Så skal man, ja. Så skal man tyre. Nice. Ja, det var lækker. Ja, den lyder. Ja, nej. Nej, den nakken er faktisk ret gammel. Ja. Det var mere vandrebar. Så nice ud. Kom så, Nico. Nico, det tæller ikke. Det gør det to gange. Vi gider ikke nogen backswings her, de tæller ikke. Det der, det kommer til at være farligt, mand. Nice. Kan du ikke gemme den her ind i skægget? Nej, jeg gider jo, ikke. Jo, prøv lige at gemme den ind i skægget. Okay. Gem den ind i skægget, tag den ud, og så lige... Og så gør du det. Nej. Jeg troede, det var sådan low-key overhovedet, ikke? Det er bare gør og gokke, det der. Fuldt ud, mand. Okay. Jeg har der lige backflip i baggrunden. Det var perfekt. Jeg fik lige mit fucking... Jeg fik den her lige i fucking fjeset, der gjorde det. Hvem er det, der backflipper herom? Det skulle være ham der, Carl der. Ja, du har ondt. Kan du ikke bare lave back... Jeg har ondt der. Kan du ikke bare lave back full, så undgår du den der extension? Ja, jeg har bare slow motion bare sådan her. Så får du snotklatten med. Nej, bro, det er alt for tæt på. What, det er så sygt ud. Det er så fucking nice ud heroppefra. Prøv den til kontakt. Så stopper den. Der skal virkelig sådan meget, meget lidt til. Ja, man skal nok mindre. Ja, ja, fordi lige nu så jeg sætter slet ikke noget tryk i. Fordi jeg ved, hvis jeg sætter tryk i, så sådan...
gør, at jeg kommer et år. Afraid of success. Afraid of success. Hallo. Der er ingen gang, hvor vi kommer op. Der satte jeg min fod til bunden lidt. What? Det ser svært ud, det der. Sygt. Det er bare abe. Fuld gorilla. Gorilla flow. Ja. Vis hvad de sjove de kan. Very nice. Yeah. What? Det ser sygt ud, Nico, det der. Nu kommer du faktisk, så kommer du sygt nemt over. Ja. Fucking nice. Holy god dang, macaroni. Holy macaroni. Macaroni croissant. Den var... Jeg er lige i gang med, og så laver den en run. Den var El Solito. Er du okay? Ja. Hvad er det, fordi du halvkommitter nu igen, eller hvad? Nej, der var lidt et timingsproblem. Ah, okay. Nico, hvordan har du det med, at du rent faktisk får en ting med i videoen, der ikke er halvladet? Det bliver sensationelt. Ja, det er altså sindssygt, det der, Nico. Fuck. Fuck, man. Jeg skal bare... Lad os se hænderne. Hvad er det der? What? Jeg ved ikke. Ja, du har det. Så var husk det. Kom ind med en ting. Så længe du kommer ind, du kommer over. Så op. Yes, Nico. Det er ret vildt, faktisk. Så har jeg prøvet cirka 50 gange, uden at komme derovre. Den er for syg, den der. Det er kameramanden for i dag. Hvis man lige kan, det tog mig faktisk lige at se jul, hvor jeg sagde. Jeg var undgået. Lav et side descent. Wow, det er fedt det der. Han må bare sådan en pervers, jeg ved ikke, hvad han sagde bag, så vi griber sådan, åh, okay, så det er noteret med. Ja, næste gang, så må jeg sige til dem, så må de tage deres havetrusser med, eller hvad? Okay, vi var så lidt. Okay, how to take it too far.